første basut i Heidi. Men du er altså nær med din prikpind. Hold da op. Men hvordan slap du så levende ud derfra? Nå, men jeg satte ikke sådan højt, vel? Men jeg tænkte det altså, i min hjerne. Altså, hvis han kunne læse tanker, så ville han nok være sådan lidt, hvad? Så er det svært. Hvad det smager? Den er rigtig god. Ej, det er ingenting, man. I skal prøve min fars hemmelige ingredienssuppe. Jeg kender faktisk den hemmelige ingrediens. Ej, hvad snakker du om? Den er fantastisk. Wow, du er virkelig en dygtig kok. Jeg ville ønske, at jeg havde en større mund, Tia. Du er nødt til at smage det her. Det siges, at dragekrigeren kan overleve flere måneder uden at indtage andet end dutten fra et enkelt ginkgoblad og universets energi. Min krop ved åbenbart ikke, at den er dragekrigeren endnu. Jeg har brug for mere end det der duk og univers juice. Hvad? Nå, ikke noget. Mester Shifu. Du bliver aldrig dragkrigeren, hvis ikke du taber 200 kilo og børster dine tænder. Hvad er det for en lyd, du udstøder? Latter, det har jeg aldrig hørt om før. Gør dig umage, Panda, så kan det være, du en dag hører magen til mine. Ører? Det spiller ikke fejl, eller hvad? Jeg synes, det er meget. Det er Shifu. Selvfølgelig er det Shifu. Hvad skulle det ellers være? Mr. Shifu. Synes I, det er morsomt? Talon er brudt ud af fængslet, og I opfører jer som pattebørn. Hvad? Han vil tage drageskriftrullen, og du er den eneste, der kan stoppe ham. Og efter hvad jeg siger, du ikke er nogen humor. Så var jeg kunne... Stop. Hvad? Er du seriøs? Og så skal jeg? Nej, men Mr. Uguay vil stoppe ham. Han har gjort det før, og han vil gøre det igen. Uguay kan ikke. Ikke længere. Vores eneste håb er dragekrigeren. Pandaen! Ja, Panda! Mester, vent. Lad os stoppe Tai Lung. Det er det, du har trænet os til. Nej, det er ikke jeres skæbne at besejre Tai Lung. Det er hans. Hvor bliver han af?